Ej, hallo Daniel. Nej. Det ser sådan ud. Hej og velkommen til den her video. Undskyld, at det sådan er meget lang tid siden vi sidst har lavet en video. Men hvad er det, der skal sådan ske i dag? Vi skal smage på en masse udlandsk slik fra både Amerika og Japan, tror jeg. Japan? Hov, jeg har lidt en tyrkisk ting med. Tyrk. Jeg ved ikke, om nogen af jer sådan har smagt det, men det ser sådan her. Og jeg har smagt det. Det skal lige siges. Prøv det først. Vi kan starte med det. Det hedder Turkish Delight with granatæblesmag. Ja. Og jeg, som sagt, jeg har smagt det, og jeg ved, hvordan det smager. Det tager som om det ikke smager særlig godt. Det finder vi ud af. Nå. Det dufter virkelig, virkelig sødt. Ej, det smuldrer. Jeg skal lige have en lille close-up af det. Hallo, du skal ikke smage det endnu. Det smager godt. Du skal ikke smage det endnu. Ej, jeg faldt på gulvet. Jeg tager altså bare en lille bid. Okay, det smager bedre. Det smager bedre, om man ikke tager så mange. Top down. Top fy for helvede. Hvis vi skulle eftersmagen, den er klam. Hvis vi skal give stjerner fra 1 til 10. 10? Nej, faktisk 10. Jeg tror, 3 stykker. Den kan godt spises, men... Ja, men... Så har vi en, vi allerede lige har smugkigget til. Det er noget et eller andet japansk, hvor der er en billede, der er en kage på, så jeg ved ikke lige... Om det er en kage, eller om det er dem der måske. Ja, jeg tror det er dem. Jeg forstår ikke, hvad fanden der står, men... Det vi finder ud af det, og så er der sådan en lille ting, vi ikke kan lave. Ej, hvor nice, der vil jeg åbne. Hvad fanden vi laver i Japan? Jeg kan ikke engang glide det over, hvad fuck? Det er sådan en, når det er så blødt og sådan noget. Nej, det er ikke engang en klistermærke. Jo, det er det. Jo, det er det. Sådan et klistermærke. Og det skal lige siges, den her, den er ikke sponsoreret eller noget som helst. Det er simpelthen den, der har været så heldig at vinde i en konkurrence. På Facebook. Ja, så han har vundet det her slik, som vi smager på. Det er sødt. Er det? Og det er sådan helt sødt og dufter af jordbær. Det smager faktisk godt. Synes jeg. Og det smager mælk. Mælk? Ja, det gør det faktisk. Det er sådan jordbærmælk-agtigt, eller mælk med jordbærsmag. Og det skal lige siges, jeg kan ikke tåle mælk. Nej, jeg tror ikke, der er mælk. Så det smager ikke godt. Jeg tror ikke, der er lige for mælk, jeg kan ikke se. Det er Jan. Og det ser simpelthen sådan her ud. Det ligner jo det, jeg ved ikke, hvad fanden det hedder, men det må være på i Danmark. Det ser sådan her ud. Jeg ved ikke sådan, om I kan finde. Dem har vi faktisk 2 af. Har vi 2 af dem? Det kan nøjes med en. Og det lugter sådan noget ulækkert nu. Ej, lige på næsten. Lige lugte igen, med lugte. Det lugter lipsestænger med. Jeg skal prøve at døbe den på. Er det hårdt? Lidt. Fy for sat. Jeg er noget på her. Ej, hvis der er hele vejen dernede, ikke? Fy for helvede, er jo meget. Okay, du tager lidt, jeg tager meget. Du tager lidt? Med hvid chokolade. Det smager egentlig bare hvid chokolade, og så med noget rødstænger. Nå, det kan du godt. Det er faktisk godt. Nu lugter den til igen. Jeg vil nok 7 ud af 10. 7. Nej, 6. 6 ud af 10. Jeg tror ikke, der er mere sådan japansk. Så har vi noget, der hedder Sour Patch, som, ja,
Det er nok en suge, det vil du da. Ja, altså jeg har set andre YouTubere, Det er sure, de sagde, at det er virkelig sure. Det er så nu må vi se, om det passer. Den smager surt, så bliver den sød. Tror jeg, det betyder. Fordi det er ikke stærkt nok. Den bliver i hvert fald åbnet. Det er egentlig sådan nogle små fætter her. Små fætter. Skal vi bare prøve? Skulle vi faktisk gøre den? Synes du? Overhovedet ikke sur. De er mere søde i det. Man kan godt smage det sur. Man kan lige sådan fornemme en surhed. Ellers så er det egentlig bare sådan noget hårdt vingummi, der bliver blandet. Og så er de egentlig bare søde. Ja. Yeah. Det er godt. Det her det er egentlig det samme, det her. Og det er corn nuts. Med barbecue smag. Og det er ligesom, majsnødder med barbecue smag. Ej, det kan jeg ikke, det her. Jo, godt. Til dig. Der. Hallo, du skal ikke spise dem endnu. Din åndsbolle. Det smager meget stærk barbecue. Det smager meget mærkeligt. 5. 5 ud 10. Først så smager de sådan en nødder. Nej, af barbecue. Sådan en stærk barbecue smag. Og så vil jeg så sige, at så kommer den der nøddesmag. Og eftersmagen er ikke specielt god. Men jeg giver den en 4. Jeg synes ikke, de var så gode. Boost? Sådan en boost. Boost. Det ved ikke, hvad det ligner sådan en chokoladebar. Det tror jeg. Det finder vi hurtigt. Det er det. Kan vi ikke bare tage en bid af den? I stedet for at tage det hele ud. Der er sådan noget karamel, noget i den. Det er meget specielt. Så det kan godt smage sådan, som om det var sådan noget kakao noget. Det kunne det være. Sådan en... Så hvis der er sådan kan lide kakao, så og skal man prøve den der boost. Men det smager meget ren kakao. Det var faktisk lidt noget. Jeg giver den 5. Jeg tror, jeg vil give den 6. Så jeg kan godt spise 1, så jeg vil ikke mere 1. Ej, så ikke. Her det var Bacon wheels. Hvad er det? Det er... De lyder faktisk meget klamme. Det står også her med... Speciel pris 1. Det står her. Det er med kiks. Den er der skumfidus, marmelade og chokoladeovertræk. Og det ser egentlig sådan her. Det er sådan kæft. Det ligner sådan lidt en top-tart. Ja. Ej, det er sådan nogle små nogen. Eller vent, hvad er det? Skal vi bare dele sådan en? Ja. Hvor de egentlig er sådan her, så de er runde. Den er klam. Jeg tror, det lugter alle sammen. Fuck, det er posen, der lugter så fucking dårligt. Ej, den smelter hurtigt. Okay. Nå, du gør sådan. Skal jeg bare starte? Yeah. Og det skumfidusen er lige... Ej, den er klam. Klam marcipan noget. Marcipan. Ej, den er ulækker. Det smager lidt af pap. Den kan jeg ikke lide. Jeg giver den er virkelig 4 ud af 10, vil jeg sige. Jeg giver den 2. Den er sådan rimelig tør. Virkelig tør. Der er nogle smukke nogen.
Hvordan ser det ud? Det ligner sådan en... Det er med blåbær, tror jeg. Ja, blåbær. Er den samme ting. Vi har sådan fået 4 poser Sour Patch. Og sådan noget. Men de er virkelig gode. Dem havde du bare hele tiden, eller? De er jo mega gode. Det er jo ikke bare det ind. Jo. Det... Sådan en smulderkage. Og det var så dagens søster. Det smager af sukker. Det smager af plastik, synes jeg. Og så er den bare tør. Den er meget tør. 1. 3, 4, 5 stykker. Den smager okay, men den er rimelig tør. Og det er egentlig den her lille fætter. Så er det ikke hippo på den. Nej, Happy Hippa. Hippo. Og så er det hippo, fordi det er i hvert fald det, der betyder. Det ved jeg ikke. Aner det. Jeg skal bare sådan tage en bid af det her. Og jeg synes, man har ikke kunnet se dem i Danmark. Lige en 2 babser. Okay. Der er sådan noget Nutella, kakao, noget i. Og så noget creme med. Ja, sådan meget cremeløs ud af det. Den er fint nok, men... Og så med sådan noget kikschokolade. Jeg skal heller ikke have for mange Der af er dem. meget chokolade. Ja. Pringles. Med honning og hvad hedder det, sennepsmag. Jeg tror også rimelig fucking længe. Det er en lort af. Sennep. Skal du have chips? 2 her, jeg har 2. Den lugter virkelig. Hallo, du skal ikke smage på den endnu. Jeg smager ikke. Okay. Skål. Jeg kan ikke smage nogen af det. Det smager på chips. Dem her. Og vi har egentlig en pakke, der er åben. Fordi hun vi kom... lige skulle Ja. prøve. Jeg skulle lige prøve at smage den. Så. Men ja. Nu kan jeg tage den med åben her. Okay, hvilken starter vi med? Vi starter med den røde. Og det er vandmelon og æble. De lugter egentlig ikke noget. Og en sur der. De er sådan virkelig sure, men har en god frisk smag. Meget. Med de sure. Og de gule, hvad er dem med? Eller hvad er de med? De gule er med kirsebær og lemon. Kampblanding i. Jeg ved ikke lige, hvor de har fået den her farve fra. Gule, hvis jeg kan se. Jeg kan lide begge 2 vise. Men ja. Jeg synes, de er sure. Jeg kan ikke smage cherry, men i hvert fald smage lemon. Man kan godt smage, når sådan blander med kirsebær. Den har sådan en eller anden speciel smag. Men den er virkelig god og frisk. Den giver jeg også 8. Nej, 9. Skal du bare tage en hver? Ja. De hedder Pig Sticks, og det er, det er pulver. Med sukkerpulver, whatever. Hvilken starter med? Rød. Med den røde. Og hvad er det med? Står det det? Jeg har ingen anelse. Jeg har på fornemmelse, det er jordbær, der står ikke noget på den. Jeg kunne godt forestille mig, at det var jordbær eller kirsebær eller hembær eller sådan noget. Hvad er fanden for noget? Bare ryge toppen af.
Hvor særligt spil. Det kører tilbage. Oh my god, den er god. Oh my god, den er faktisk fucking god. Den er fucking god. Og nu når det er, du har valgt dem her. Jeg har ingen anelse om, hvad fanden det kunne være for en smag. Måske et æble eller sådan. Blåbær, tror jeg. Eller sådan noget. Det kunne ikke godt være blåbær, ja. Blåbær, tror jeg. Jeg tror, det er blåbær. Chips. Og det er Fritos. Fritos. The original. Ja. Den originale Corn chips. majschips. Ja. Og det ser egentlig sådan her ud. Det ser virkelig klamme ud. Og de lugter godt. Og dem har vi jo 2 af. Ja. Prøv det. Også de der majs. Ej, har jeg ikke blå på? Jo. Ja. Ej. Ej, fy for satan, jeg havde Det lugter af majs. majsnødder. Lugter det majsnødder. Men det smager det også af. Ej, det er virkelig gode. Så tager vi sådan en her. En har. Yes. Vi har den her tilbage. Nej, vi har 2 ting tilbage. Vi har den her. Ja. En high chew, som jeg har ingen anelse om hvad er, men det er i hvert fald med mangos. Mangosmag, jeg tror det er sådan noget ligesom marwan. Måske. Vi kan prøve. Jeg tror det er ligesom marwan. Tror jeg også. Se, det er sådan nogle små firkantede karamel. Wow, de dufter virkelig meget af mango. Ej, shit. Nå her. Karamel. Ja, det er Og ligesom faktisk overraskende. Det smager overraskende meget af mango. Men Det havde jeg ikke troet, at sådan noget det gør. Men det smager ikke specielt godt. Så først tænder. Ja. Sidste ting. Det sidste ting, det er Cheetos. What? Og så står der sådan oppe i hjørnet, sådan made with real cheese. Så det er en ægte ost. Ja. Og så er det sådan noget... Knasen. Ja, knasende noget. Crunchy. Jeg er ikke god til engelsk, det skal jeg lige sige. Og det lugter meget af ost egentlig. Men så alligevel ikke. Det er helt selvlysende jo. Nå. Skål. Smør lidt af nød. Man kan godt smage det lavet ægte ost, og det er ikke bare ligesom, hvad hedder det? Ja. Og det er ikke bare ligesom, hvad hedder det? Ostepops. Man kan godt smage det er rigtig ost. Den har jo den der lidt mere syrlige ostesmag. Den er smager rimelig godt. 10 ud af 10. De smager rigtig meget af ost. Hvis man ikke kan lide ost, så lad være med det. Fordi de smager rigtig meget af ost. Sådan virkelig meget af ost. Og den der eftersmag, den er heller ikke god. Det synes jeg ikke. Det er sådan en ulækker ostesmag. Det smager rigtig meget ost. Ost er godt. Ja. Det er godt. Skal vi bare afslutte den her video? Hov, jeg har ikke sagt, hvad jeg gav den. Jo, jeg sagde 8. Nå. Tusind tak, fordi I gad at se med i den her. Vi smager på
amerikansk, japansk, italiensk. Lidt af hvert slik. Tyrkisk, ja. Jeg ved egentlig ikke sådan helt, hvad det er. Vi er bare på det tilsendt, det er nok, jeg tror det er mest amerikansk. Ja, det tror jeg. Men tak fordi I lavede til med, så ses vi i næste video. Hej!